Her har I et hegn, og det har jeg selv bygget ude i mit eget sløjtlokale, så jeg er virkelig stolt af det, selvom det virkelig er uskyndt på nogle måder. Men sådan kan kreative projekter godt få en til at føle, når man meget arbejder med følelser. Ja. Jeg har et hegn her med en masse nuttede elefanter siddende ovenpå, og det er for at illustrere en pointe omkring psykiatridebat, jeg godt vil tale lidt mere om. Fordi noget, der er svært at forklare, når jeg er ude og undervise, faktisk også bare når jeg laver debatindlæg, det er, at dansk psykiatridebat, og faktisk systemdebat i det hele taget, er fanget imellem på hver sin side af et hegn. Fordi på den her side af hegnet, status quo'et, der har vi rigtig, rigtig mange, der enten ønsker de psykiatri-hardlinerne for eksempel, de er helt her på den her side af hegnet, synes det er helt perfekt status quo'et, der skal bare mere af det til, flere penge til psykiatrien. Lidt tættere på hegnet, men dog over i en bevarelse af det, vi har. Der har vi nogle progressive stemmer, der taler om at forandre, forbedre psykiatrien. Det er dejligt, at de findes, fordi jeg ønsker i den grad, og det ved jeg alle over på den her side jo egentlig et eller andet sted ønsker et bedre system. Men grunden til, at vi har et hegn, det er, at vi så til gengæld også er en hel masse mennesker, som står på den her side af hegnet og tænker, det er faktisk ikke særlig godt det, vi har. Det grundlæggende system fungerer ikke, og vi er nødt til at erstatte det grundlæggende system med noget helt andet, i stedet for at blive ved med at prøve at få status quo'et til at fungere. Så vi er fanget mellem gammelt paradigme, nyt paradigme. En af de ting, der forhindrer og fastholder det, at vi har et system, der ikke fungerer, det er, at der ikke er et klart alternativ herover på nyt paradigmesiden. Hvad er det nye paradigme? Men derfor betyder det jo ikke, at vi ikke må have samtalen. Derfor betyder det ikke, at man ikke godt må hoppe ned fra hegnet, hvor man står lidt fanget imellem gammelt paradigme og nyt paradigme. Der er helt vildt meget i sproget, i vores lokale daglige tilgang, som kan være med til, at man faktisk hopper ned fra hegnet, uden at ligge i åben krig med dem, der er på den anden side. Men jeg appellerer i den grad til, at alle jer, der måske finder jer selv siddende på det her hegn mere end noget andet, hvis I begynder at tale et sprog, som låner lidt fra nyt paradigmesiden, så er I med til at bære behovet for og opmærksomheden på et nyt paradigme frem. I forhold til status quo-siden, så er det klart nemmere at få indflydelse og få nogle forandringer i gang, hvis man taler systemets sprog, hvis man bruger diagnoserne, hvis man taler om forandringer eller forbedringer i psykiatrien, og det er fordelen ved at være på den her side. Det er fordelen ved at være progressiv eller hardliner, jamen det er, at det er faktisk noget nemmere at få taletid og noget nemmere at få midler. Ulempen er, og det er ikke fordi, jeg ikke håber, at vi får et bedre system, ulempen er bare, jeg tror ikke, at vi kommer til at se psykiatrien lykkes som en psykiatri. Dansk psykiatri har opslugt for eksempel åben dialog, og jeg mistænker, at det samme kommer til at ske med traumeinformeret tilgang. Fordi den næste store bølge, der er på vej herover, det er jo tvivlsomt CPTSD og traumeinformeret tilgang. Problemet er bare, at man igen forsøger at gøre det inden for rammerne af et system, der ser på symptomer, stiller diagnoser og søger at behandle, som jo går ud på at symptomdæmpe. Det er lige meget, om det er psykofarmaka, om det er terapi, om det er elektrochok. Formålet er altid at dæmpe det psykisk lidende menneske. Og så er det lige meget, om det er en psykolog, en psykiater, en socialrådgiver. Det er lige meget, hvem herover der forsøger at hjælpe. Opgaven er den samme, og det vil være min pointe, at det bliver den altså ved med at være, selv hvis vi udvikler sproget på den her side. Over på den her side, jamen man behøver ikke bekrige dem herover for at stille sig der, at man siger, at vi har brug for et andet sprog. For at stille sig der, at man siger, jamen psykiatrien er bare én model for at hjælpe psykisk lidende, og hvordan gør man så det? Jo, for eksempel, hvis vi først kigger på debatplan. På debatplan, der gør jeg det hele tiden. Jeg fortæller hele tiden, at jeg står herover og problematiserer det, der er herover. Det gør jeg simpelthen for at skabe momentum, for at den her side herover, paradigmeskiftsiden, kan få nok medvind til, at der opstår organiseringer, at der opstår vilje, midler, puljer. Fordi det er fucking svært at forandre verden i de her isolerede enklaver, mange af os, der er herovre, befinder os i. Men hvis vi skaber nok vind i sejlene for et paradigmeskift, så kan det lade sig gøre. Og her vil jeg gerne tale til alle dem, der også sidder på hegnet. Fordi os, der allerede arbejder for og taler om et helt nyt paradigme, et paradigmeskift væk fra psykiatrien. Vi er allerede i gang med at forene os så småt og arbejder på blandt andet at stifte en forening for non-patologiserende personer i det hele taget. Det kommer I til at høre mere om.
Men så der sker allerede noget hernede på paradigmeskiftssiden. Men hvad med alle dem, der sidder på hegnet? Alle de især fagpersoner, måske også pårørende og andre, som er på hegnet og kigger ned og ser, nej, jeg er ikke ubetinget på at forbedre et system, der i bund og grund tager fejl, men jeg føler heller ikke, at jeg enten sikkerhedsmæssigt, økonomisk, personligt, bare kan hoppe ud og sige, at vi skal have noget andet. Men man kan gøre vildt meget i sin dagligdag, i det man skriver, i det man siger, i det man taler med sine borgere, klienter og mennesker om, ved at bruge et sprog, som peger hen i retning af et nyt paradigme. Et eksempel er at sidde til et møde, hvor diagnoselogikken heroverfra fylder enormt meget, og så egentlig bare sige, jamen det er jo bare en måde at forstå den udfordring, personen sidder med. Lad os lige prøve at tage en anden forståelse ind og se, om vi kan blive klogere. Jeg kalder det parentesmodellen. Man sætter simpelthen det gamle paradigme i parentes, ikke bekriger det, ikke fjerner det, ikke invaliderer det, sætter det i parentes. Det er et effektivt redskab, fordi det er svært at opponere imod retten til at sætte hele diagnoselogikken i parentes, netop fordi diagnoserne ikke er skrevet i sten, netop fordi diagnoserne ikke hviler på solid videnskab. Så vi må godt, og det er faktisk det samme som at være på den her side af hegnet, men uden at hade dem, der er på den her side, for der er der ikke særlig mange af os, der gør. Men man hjælper det her paradigme frem, det her nye paradigme, ved at tale et sprog, som sidestiller andre perspektiver, nye gryende perspektiver. Og hvad kan de så være? Det har jeg lavet mange videoer om, og kommer til at lave flere om via det her Radio Cuba. Men en god start vil være kontekstorientering. Kontekstorientering vil være en af nøglerne til det nye paradigme. I en fremtidig video kommer jeg til at give nogle flere bud på, hvad er det, der lurer og gryer herovre på den her side af muren? Hegnet. Hegnet, det flotte hegn, jeg har bygget i sløjt helt selv. Så tak fordi I så med her på YouTube-kanalen, og tune ind til Radio Cuba igen en anden gang, hvor vi skal snakke meget mere psykiatridebat, psykisk heling, poesi, litteratur. Fuck, der er egentlig mange ting, der falder mig ind, som jeg godt vil tale om. Ja. Og så, og så endnu en grund til at hoppe ned på den her side af hegnet. Vi har det sjovere, tror jeg. Slut dig til festen på den her side af hegnet. Om du gør det lokalt, om du gør det offentligt, om du gør det, om du bare starter med at gøre det for dig selv, så har vi brug for flere mennesker, der forstår og siger, at det nuværende paradigme nok har udspillet sig. At det ikke er mere sygeliggørelse, der er brug for. Vi har brug for noget fuldstændig andet. Og vi behøver ikke have alle svar på, hvad det skal være. Vi er bare nødt til først at kunne tale om, at vi vil have noget andet. Tak for at se med.